valgte at gå på HNA på grund af de fede linjer, der var herude, og jeg faldt helt pladask for Nordisk Friluftsliv, som altså virkelig havde både nogle fede ture, man skulle på, men også altså alle de ting, du skulle ud og lave, som både mountainbike og kajak og sup, og man skulle ud og svømme. Det er helt klart fællesskabet, der er det allerbedste her på HNA. Det betyder rigtig meget for alle eleverne. Det går på kryds af linjer, og man får et helt andet forhold til hinanden, når man har været ude og sove. En shelter 12 mand presset ind på lidt plads. Også når vi har været ude på nogle flere dags ture, hvor vi har skulle virkelig komme tæt på hinanden. For mig gør det ikke noget, at det er en lille skole. Det gør bare blot, at man får et bedre forhold til lærerne og hinanden, og man virkelig altså når at lære alle de små ting med hinanden at kende. Og hvordan man skal læse hinanden, og hvordan man kan lave sjov med læreren og så videre.